Carla, hun skal til at føde. Hun har været gravid i 60 dage nu. Og en hundefødsel vil starte imellem 58 og 64 dage. Så det er sådan et lille spring, hvor de kan føde i. Jeg har været med til hundefødsel, hvor det skete på dag 58. Og sidst, da Carla fik valpe, der var det faktisk på dag 64. Og i dag er det dag 60. Og nu vil jeg prøve at måle hendes temperatur, fordi så kan man nogle gange se lidt om, hvornår at fødslen den egentlig går i gang. Linda. Carlas temperatur den var på 38 grader. Nu burde jeg nok lige have målt den for en uge siden, men det fik jeg ikke lige gjort. Men hendes temperatur er nu på 38 grader, og når hendes temperatur falder 1 grad fra normaltemperaturen, så ved man, at så er hun gået i fødsel, og så vil hun føde inden for det næste døgn. En af tegnene på, at man kan se, at hun også er i gang med at føde, eller er i gang med at gå i fødsel, det er, at der kommer rigtig meget, begynder med at komme mælk i dutterne hernede. Og der er Carlas ikke helt store nok endnu i forhold til, hvad de var sidst. Så derfor ved jeg, at der nok går et par døgn endnu, inden hun går i fødsel. Nu er det dag 63, og her til morgen, der tager Carla sig lidt anderledes, end hun plejer. Jeg har taget et lag hen op over kassen, og hun vil gerne derind at ligge, og når de sådan prøver at gemme sig under noget, så kan det nogle gange godt være tegn på, at nu begynder der snart med at ske noget. Hendes vejrtrækning er også lidt tungere, end den plejer at være. Jeg har lige taget hendes temperatur, og den er faldende nu. Den er nu på 36,7, og sidst der tog temperaturen for nogle dage siden, jeg har taget den i mellemtiden også, men der var den jo oppe på 38 grader, og hendes normale temperatur, nu har jeg taget den over flere gange, den ligger sådan om morgenen, der ligger den på sådan 37, 4, 5, 6 stykker, og så ligger den om aftenen, så ligger den lidt højere. Men nu er den så nede på 36,7, og det vil altså sige, at fødslen den er så småt at komme i gang, og det vil starte her inden for det næste døgnstid. Når nu, at hundens temperatur er faldet med 1 grad, og vi går ind i det sidste døgn, så lader jeg aldrig hunden gå uden snor på. Fordi det, der sker, det er, at det sidste døgn vil hun gøre alt, hvad hun kan for at finde steder, hvor hun kan føde. Så hun vil prøve at grave huler, hun vil gemme sig under buske, eller som her vil hun prøve at gå ind i et hundehus og tjekker lige det næste efter os. Og nogle steder, de er jo lidt mere uheldige steder at gemme sig, hvor man måske ikke vil kunne få fat i hende. Og i det her tilfælde, hvis ikke jeg havde haft snor på Carla, så var hun gået ind under en skurvogn, og der kunne jeg risikere, at hun ville blive. Ikke dagen. Og så må jeg også se, hvordan jeg kunne få hende ud. En af de måder, at man kan se på, at hun også, eller Carla, hun også er i fødsel, det er, at selvom jeg tilbyder hende noget lækkert, så vil hun ikke have det. Nu får hun noget valpefoder, og der har jeg taget leverpostej i. Og det burde være noget, som hun meget gerne vil have. Men lige så snart vejerne de starter og fødslen er i gang, så vil hun bare ikke have det. Som timerne de går, så vil hun jo få flere og flere vejer, og det vil man blandt andet kunne se på hendes tunge. Efterhånden som hun får flere og flere vejer, og de går mere ondt, så vil tungen komme længere og længere ud, og den vil begynde med at krølle sådan mere og mere. Nu
er klokken ved at være 11 om aftenen, og Carla har haft vejr siden, så begyndende vejr siden klokken 7 i morges. Og nu er madrassen fundet frem her på gulvet, og Betsy ligger her også. Betsy er vores irske vandspaniel. Hun har faktisk ligget op ved Carla i løbet af i dag også. Og Carla har nu her været udenfor 10 gange, tror jeg, og fået tømt sine tarme, så der er ikke mere. Og det betyder jo så, at hun er faktisk klar til at skal føde. Hun vil meget gerne udenfor, sådan, når der går sådan 10 minutter i kvarter, så vil hun gerne ud. Men det er jo ikke noget, så det er jo fordi, at valpen er ved at begynde med at komme ned i fødselskanalen. Så nu er det bare at vente og håbe snart, at det sker, fordi jeg er ved at være lidt træt, synes jeg. Men hun er jo endnu mere træt. Så. Nu begynder det med at sive. Vandet er, jeg tror det er vandet, der er ved at være gået her, så nu skulle der gerne ske noget på et andet tidspunkt end så længe. Vandet det siver stille og roligt ud af hende. Her var der. En lille pige. Og det skete 10 minutter efter, at vandet var gået. Nu er alle hvalpene blevet født. Og her ligger Carla med 9 styk dejlige hvalpe.
Det blev til 7 hanner og 2 hunner. Så fra i går morges, da det sådan startede, og temperaturen var faldet, og så til den sidste valp var ude, så var der gået lige lidt over i døgn. Så der var gået 26 timer. Og så jeg kan godt mærke nu, at jeg er ved at være lidt træt. Så jeg tror, jeg tager mig en tur på sofaen.